Det er sådan, at vi plejer at holde en kulturaften. Den har vi jo droppet, fordi det kun er 2 dages arrangement. Men der er noget, vi ikke har droppet, så er det uddeling af Edvard Petersens litteraturpris. Og nu vil jeg hurtigt give formanden for Edvard Petersens fond, Annette Brygner Lindegaard, ordet, og så vil hun overtage det hele. Og hun kommer lige der, og vi må godt klappe af hende. Tak. Hallo, hallo? Ja? Nej? Jo? Højre? Helt op? Yep. Edvard Petersens Biblioteksfond er en fond med stolte traditioner. Fonden har gennem årene støttet mange forskellige aktiviteter til fordel for udviklingen af dansk biblioteksvæsen. Forfatterpriserne, Kommunernes Skolebiblioteksforenings forfatterpris og Edvard Petersens Biblioteksfonds forfatterpris har været 2 flagskibe i arbejdet. Forfatterprisen, som vi overrækker i aften, er blevet givet for en ekstraordinær indsats i dansk litteratur. For et forfatterskab af høj kvalitet, for at udtrykke sig i en almen forståelig form, for at have placeret sig markant i læsernes bevidsthed, og for at have inspireret læserne til at benytte de danske folkebiblioteker. Prisen er gennem årene givet til en perlerække af danske forfattere, fra Cecil Bødker i 2001 til Anne-Lise Marstrand Jørgensen i 2012. Altid forfattere, der har haft stor, stor betydning for arbejdet i de danske folkebiblioteker. Men tiden forandrer sig, og derfor vil det i aften være sidste gang, at vi uddeler Edvard Petersens Biblioteksfonds forfatterpris i den nuværende form. Fondens bestyrelse har på opfordring fra Edvard Petersens datter, Janne Jaks, som gør et stort arbejde i bestyrelsen, besluttet at ændre og styrke prisen på en række områder, som jeg ikke vil komme nærmere ind på nu. Men formålet med at ændre er at styrke prisen og understrege dens betydning som bibliotekernes anerkendelse af danske forfatteres arbejde og arbejde med litteraturformidlingen over hele landet. Som sagt er det sidste gang i denne form, og derfor er det en ekstra stor glæde at overrække årets pris til en grand old lady, eller med litteratursidens ord, en gammeldags moderne forfatter, der har ekstra stor betydning for bibliotekerne. Nemlig ikke kun som forfatter, altså kun som forfatter, men også som litteraturhistoriker, tidligere fagleder på Danmarks Biblioteksskole og medlem af UBIS-udvalget tilbage i 90'erne. Vanen tro vil jeg ikke afsløre, hvem der er årets prismodtager, men overlade det til en nøje udvalgt motivator, nemlig UNESCO-ambassadør Uffe Andreasen, der så vidt jeg er orienteret, har kendt prismodtageren i mere end menneskealder. Det er meget langt. Ja. Jeg vil gerne takke priskomiteen for det flotte arbejde gennem årene, og derefter vil jeg give ordet til Uffe Andreasen, der vil motivere overrækkelsen af Edvard Petersens Biblioteksfonds forfatterpris for 2013. Det var 20.000 kroner med det. Kære Mette, for nylig sendte du mig en mail på Facebook, om jeg ville være ven med dig. Du vidste jo nok, at jeg skulle tale for dig her i aften, så det var jo i sidste øjeblik. Men jeg skal her ikke lægge skjul på, at jeg har været ven med Mette gennem rigtig mange år. Fra omkring 1968, hvor jeg som næsten færdiguddannet litteraturmagister var til ansættelsessamtale på Biblioteksskolen hos den uforglemmelige Niels Christian Lindner. Og hvor du, Mette, stak hovedet ind og sagde hej og velkommen. Det med at stikke næsen ind og i
alt muligt, blev jeg således fra første færd klar over, var noget, som du slet ikke kan lade være med, men det skal jeg vende tilbage til. Vi har også set hinanden privat, og jeg glemmer aldrig, da du og Peter besøgte mig i Kiel i jeres nye, flotte bil. Vi havde nogle skønne dage, men bilen brød sammen og måtte transporteres hjem på en blokvogn, som I to på forsmedelig vis i ny og næ kunne følge siden i jeres togkupé op gennem Sydsjælland. Siden skrev vi bøger sammen og redigerede bogserier. Og med dig gik det hurtigt. En af vores venner kaldte os litteraturens Ravitz og Landauer. Det var et pianistpar, der var kendt for at spille i et rasende tempo. Og på universitetet blev vi på ny kolleger, og du efterfulgte mig i bestyrelsen for både det danske sproglitteraturselskab og som formand for Bakkehuset. Det siges, at det fornemmeste overhovedet er at blive hædret af sine egne. Og det bliver du nu i dag med Edvard Petersens Biblioteksfonds forfatterpris. Stort tillykke med det. Det er en pris, du har fortjent af flere grunde. Din første uddannelse var bibliotekaruddannelsen, og siden har du i alt, hvad du har lavet, smukt levet op til bibliotekarens vigtigste opgaver, at udbrede viden, at opvække interessen for forrige tider, at få mennesker til at tænke over tingene. Det har du gjort i uddannelsesinstitutioner, i Danmarks Radio, i de skrevne medier og i foredrag. Men mere end det. Det, at en bibliotekar selv skal skrive de bøger, som hun udlåner, er jo normalt lidt meget for langt. Men det har du også gjort. Og hvad dine romaner end har haft af motiver og ærner, har det aldrig skortet på, at du også her har ville bibringe den uoplyste læser en ordentlig portion kulturhistorisk viden fra alle de århundreder, som du besværet har bevæget dig i. Der er noget paradoxalt ved dig, Mette, som jeg aldrig helt har kunnet opklare. Til trods for din solide rodfæstethed og livsstil i god dansk borgerlig kultur, har du aldrig savnet modet til at begynde på noget nyt. Du er nok det mest utrættelige menneske, jeg kender. Jeg har ikke en eneste gang gennem de 45 år, jeg har kendt dig, kunnet mødes med dig, uden at din første replik var, og stadig er, skal vi ikke lave noget sammen? Skriv en bog. Hvis det er samme utrættelighed på hjemmefronten, har jeg lidt ondt af Peter, af dig, Peter. Og det har jeg så alligevel ikke. Jeg tror, at Mette skåner dig for sin utrættelige vitalitet. Du har sådan set lidt nok. Efter biblioteksskolen blev det så magisterkonferens i almindelig og sammenlignende litteraturhistorie, derpå en doktordisputats, derpå Danmarks Radio i høje stillinger, anmelder og kulturdebattør. Nu sagde jeg noget om at stikke snuden frem. Det har du ikke tøvet med, og det har under tiden været stormfuldt. Men som et kinesisk ordsprog siger, når det stormer, kan man enten søge ly, eller man kan bygge vindmøller. Og du har aldrig søgt ly. Og så sprang du ud som skønlitterær forfatter. Der blev jeg lige godt overrasket. Paradox nok engang. Set i bagspejlet er det let nok at forstå, at du gled fra videnskaben og mere over i retning af det skønlitterære. Du er ikke typen på forskeren i elfenbenstårnet. Du er engageret i fortiden, men også i nutiden. Du er restløs. Der skal ske noget, og det skal være meningsfyldt for dig. Og du møder det opstyltede og selvhøjtidelige med skærende ironi.
Du er engageret i mennesker, ikke i teorier. Og nu har du så gennem 25 år boldret dig i forfattergerningen, som om du aldrig havde bestilt andet. Det er også et helt rigtigt element for dig. Og det er også det, vi markerer i dag. Det er blevet til en række romaner, der bevæger sig fra miljø til miljø og fra tidsalder til tidsalder. De mere kulturhistoriske emner er i stigende omfang blevet udskiftet med spændings- og krimi-elementer, hvor du viser farligere dybder end de, der alene kender dig som søde Mette, har vidst af. Hvem skulle tro, at du, Mette, sværmede for det uhyggelige? Det kom lidt bag på mig i hvert fald. Man slipper nøde dine romaner, før man har fået næste kapitel. Og det er også romaner med klare synspunkter, ligestillingssynspunkter. Ja, der er ingen tvivl om, at de personer, der lykkes bedst for dig, er kvinder. Og det er mere stuepigen, end det er de fine borgerskabsmadammer. For social indignation har du jo også, og det dukker op i hele dit forfatterskab. Ikke mindst i dine to sidste samtidsromaner om flosseheden i den smarte del af forretningsverdenen i vor tids overflodssamfund. Altså kvinderomaner, kulturhistoriske romaner, spændingsromaner, hvornår du må kaste dig over den erotiske roman. Og det troede jeg faktisk et kort øjeblik, da mine øjne ved første gennembladning af en af dine romaner faldt på følgende sætninger. Lidt efter dæmpedes lyset. Hans fingre fik det hele til at vælle og bruse. Hun sukkede af fryd. Åh, hvor var det dejligt. Men jeg blev desværre hurtigt skuffet. Da det gik op for mig, at det ikke var de frække fingre hos den kæreste, der var på spil, men pianisten i Palladium-biografen. Men glem nu ikke de erotiske romaner, Mette. Jeg er sikker på, at du har skjulte talenter. Visse karakteristika går igen i alle dine bøger, såsom en raffineret komposition, et spændingselement, social uretfærdighed, kvindeundertrykkelse og satire over selvhøjtidelige mænd og kvinder. Der er meget, man kunne tale om, men jeg vil blot opholde mig ved et element, der især har fascineret mig, nemlig tidskoloritten. Det er ikke blot de ydre historiske begivenheder, der beskrives. Det er alt, hvad der er karakteristisk i den pågældende periode. Det er lugte, det er lyde, smeltet af et rullegardin, der går op, osv. I et interview har du lidt undskyldende sagt, at du har lettest ved at skrive historiske romaner, fordi raslen er et kvindeskørt, nej, silkeskørt. Raslen er et silkeskørt. Appellerer mere til læserens fantasi end beskrivelsen af en motorvej. Ja, men det er sandelig ikke enhver historieromanforfatter, der kan beskrive raslen med et silkeskørt så malende, som du kan. Derfor er det også naturligt, at jo mere vi nærmer os nutiden, jo mere nøjagtigt bliver sansningerne og de karakteristiske detaljer i dit forfatterskab. Jeg tænker ikke mindst på den tragiske besættelsestidsromanen Den femte vinter. Den femte vinter. Bologne, der i sin barndom læste 7 pigebøger på en dag. Et, må jeg nok sige, selvbiografisk element, der markerer, at du lige fra barnsben har haft utrolig fart på. Og jeg er sikker på, at da du skrev din doktordisputats om børnelitteratur, hvor du har læst ikke 7, men 27 børnebøger om dagen. Ikke noget problem for Mette. Men også den kronologisk set næstsidste roman i din Danmarks historie. Et udstående bobler af sansede iagttagelser. Ja, Mette lever og ånder i klunketidens København. I en sådan grad, at man ender med at tro,
at hun er født i et forkert århundrede. Jeg ville gerne komme forbi Peter og dig, når I tager imod hver onsdag mellem 3 og 4 i en lejlighed i Bredgade, aflevere mit visitkort til stuepigen, få serveret te og småkager og høre nyeste sladder fra byen. Tak. Stort tillykke med prisen, Mette. Hvad du har skrevet og hvad du har bedrevet har været stort. Jeg håber nu blot, at du stadig vil være ven med mig på Facebook. Det var fantastisk. Hvad nu? Skal jeg sige pænt tak? Ja, det er mig, der siger det. Tak. Det ligger der. Ja, men nu skal I også altså høre en takketale, ikke? Jeg er jo meget, meget glad. Jeg er meget, meget stolt. Og jeg er meget, meget rørt over, at jeg har fået denne fine pris. Og da budskabet indgik, så troede jeg ikke rigtigt på det, men det var jo sandt. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle få den her pris. Ikke fordi jeg ikke kendte prisens eksistens, for jeg er jo, som det er antydet, en gammel biblioteksrotte, men jeg havde aldrig skrevet med versaler, jeg troede, jeg skulle komme på den smukke vogn, som rummer Edvard Petersens forfatterprismodtagere. Så jeg er meget, meget glad for det, og det behøver jeg jo ikke at understrege. Og at det er en bibliotekspris, betyder meget for mig, for en stor del af mit liv har tilbragt på et bibliotek. Det begyndte på Gentofte Kommunes hovedbibliotek, som lå et andet sted end der, hvor det ligger i dag. Og der mødte jeg et biblioteksmenneske. Hun hed Karen Banke, som gennem sit virke, sin måde at vejlede lånerne på, sine mundre bemærkninger og sin positive udstråling overtydede mig om, at det at have med biblioteker at gøre, det var lige noget for mig. Men betingelsen dengang for at komme ind i branchen var en elevstilling. Ellers kunne man godt glemme det hele. Og det var faktisk svært at få en sådan en. Det lykkedes mig. Jeg fik en elevstilling, men ikke i Gentofte. Jeg kom til Centralbiblioteket i Horsens og var med til at forsyne Bjerre Herreds små udlånssteder med bøger. Forholdene på Centralbiblioteket i Horsens var, hvad jeg vil kalde kuriøse. Der herskede krig mellem overbibliotekaren og den næstkommanderende, og den krig får et særligt kapitel i mine erindringer, for det var ret vildt. Jeg troede ikke, voksne mennesker kunne agere, som de to gjorde. Senere hoppede jeg som elev over til Frederiksberg Bibliotek, som havde og stadig har et meget fint niveau. Jeg bor ikke på Frederiksberg, men en gang imellem så slendrer jeg ned ad Memory Lane, går ind i biblioteket og ser, at meget er godt nok forandret. Men det vigtigste er der heldigvis endnu, nemlig et engageret personale og en herlig materialsamling. Jeg blev bibliotekar, men fandt ud af, at jeg godt ville læse litteratur på Københavns Universitet, og Frederiksberg Bibliotek var villige til at give mig nogle gode vilkår, og samtidig med, at jeg og en anden en arbejdede sammen med at lave et ungdomsbibliotek. Og der var nogle fantastisk flotte billeder af de to slanke damer, der stod i det der ungdomsbibliotek, og det kom i faktisk i hele hovedstadspressen. Det var fantastisk. Om det var reklame for os eller for biblioteket, det er jeg aldrig blevet klar over. En dag sagde jeg farvel til Frederiksberg Bibliotek og begyndte at undervise på biblioteksskolen, som dengang også lå på Frederiksberg, og samtidig med at læse litteratur på Københavns Universitet. Jeg fik min magisterkonferens, og da der var gået et par år, så begyndte jeg at læse Flemingbøger og Susiebøger. Det var noget, jeg kunne forstå. Og jeg læste også alle de andre børnebøger i metermål. Og det blev så med til en diskutat. Og i den forbindelse er jeg afdøde professor Svend Møller Christensen stor tak skyldig, fordi hans litteratursyn var bredt og tolerant. Og der var jo lidt muren i de højakademiske kredse over, at man kunne blive doktor på Sussi og Flemming. Nogle år senere vinkede jeg endelig goodbye til biblioteksekseren og kom til Danmarks Radio. Og i dette mit radioliv er der stof til tre krimier, så dem får I ikke nu.
Men efterhånden fandt jeg ud af, at jeg havde det rigtig godt med at trække mig ind i min lille skriveværelse, lukke døren og sidde og finde på. Og det sidste er jo ikke så svært som at give det en acceptabel sproglig form. At finde på, ja, det var, og det er godt. Den første person, jeg skrev om, var Charlotte Dorothea Biel, og det skete i romanen Skriverjomfruen. Og jeg oplevede under skriveprocessen både det skønne og det rejsesfulde ved skribenterhvervet. Det skønne, når man synes, at en sætning, eller endnu bedre en scene, og allerbedst et kapitel, ikke blot den dag, det man har skrevet det, men også den følgende dag, faktisk holder, det vil sige, det lever. Det vil sige, man, jeg, kan se personerne, høre dem og følge dem i deres måske ret ukloge beslutninger og levevis. Det værste er, når man kan sige, at det ikke fungerer. Endnu redsommere er det selvfølgelig, når en anmelder, når bogen efter en masse kvaler og besværligheder er udkommet, sabler den ned. Så har er det, man seriøst overvejer at bruge en giftig Agatha Christie-metode. Jeg har dog endnu ikke gjort det, men det kan jeg vel nå endnu. Jeg vil ikke sige, at skrive er at leve, for så sjovt er det jo heller ikke at sidde og prikke på scenens tastatur. Men jeg mener, at der er en halv gang glæder og en halv gang ikke sorger, for det er for stort ord i skriveriet, men ærgelse og besværligheder, og de fleste skyldes, at man, jeg, ikke er så dygtig en forfatter, som jeg gerne ville være. Men med den fine forfatterpris i tasken, og med Uffes kønne ord, er der kommet superbenzin på skrivetanken, og jeg vil i morgen tænde på PC'en med mere energi i både fingre og hoved. Derfor tusind tak.